Velkommen i kassen med David Bjerre, så skal vi snakke om politithrilleren med twist, Bright, fra 2017. As far as I can tell, a Bright came in, used the wand and magicked everybody to fuck up. We need to evacuate this neighborhood. Secure the scene, hold the perimeter till the feds get here. What the fuck are you, new? This is way above our pay grade. That's magic right there. That's whatever you want. You want $1 million? You want 10 million? You want to be taller or shorter? Make your dick bigger? You want to go back in time and marry the girl who didn't blow you on prom night? That's how you do it, right there. Well, clearly, we had different prom nights. But that is a magic wand, and you don't know how to use it. You're going to kill us off trying. The times they are a-changing, som der var en gut, der engang sang. Hele film- og tv-verden er jo i gang med at forandre sig, og Bright er sådan en af de der milepæle, som alle holder øje med. Det bliver den første sommer-blockbuster-kæmpe film, der får streaming-premiere. Der har jo været sådan lidt baby steps, før vi nåede til det her punkt. Der var Oscar-kandidaten Beasts of No Nation, som Netflix købte op og kørte i stilling. Så var der Brad Pitt-filmen War Machine, som vi jo har anmeldt her i kassen. Men det her, denne her film, det er den virkelig interessante test. Så det. Men hvad er det så, Bright går ud på? Jamen, Bright udspiller sig i en verden, hvor væsener, vi normalt kender fra eventyr, lever iblandt os almindelige mennesker. Vi møder LAPD-politimanden Darrell Ward, som har fået den utaknemmelige opgave at være den første menneskebetjent, der får en ork som makker. Ja, Nick Jacoby hedder den her stakkels ork, og alle hader Nick. Darrell hader Nick, fordi han ikke gider køre sammen med ham naturligvis. Deres chef hader Nick, fordi de er blevet tvunget til at have sådan en ork i deres politistation for at være politisk korrekte og sådan noget. Alle kollegaerne hader naturligvis Nick, og Darrells kone hader Nick, fordi hun tror, at han vil være skyldig, at hendes mand bliver skudt og sådan noget. Og andre orker hader Nick, fordi han er en forræder, så alle hader Nick. Og de hader ham så meget, at de gerne ser ham død. Død simpelthen, at han må gerne få en kugle for panden. Så det. Og midt i den her højspændte situation, som der er i den her by, der falder de her to betjente over noget endnu mere sprængfarligt. En tryllestav, der er ekstremt kraftfuld. Og de falder også over en elverpige, fordi sådan er der også i den her verden. Tika hedder hun, som er på flugt fra nogle meget slemme elvere. Og pludselig så bliver den her helt almindelige arbejdsdag for Darrell og Nick altså forvandlet til et mareridt, fordi alle vil have fat i den her tryllestav, som er landet på deres bord, om jeg så må sige. Og det virker som om, at tryllestave er meget sjældne ting. Hvad værre er, man kan kun røre ved sådan en tryllestav, hvis man har sådan indgroet talent for magi. Så det er meget interessant. Og en person, der har den der talent for magi, kaldes en Bright. Say the title, win the prize. Så har vi ideen for, hvorfor filmen hedder det, den hedder Bright. Så det er jo det. Men fidusen er, nu må de her to betjente ligesom tage sig sammen og beskytte den her elverpige og forhindre, at den her meget kraftige tryllestav lander i de forkerte hænder, fordi det kunne simpelthen lægge byen øde. Og oven i det, så må de kæmpe mod korrupte betjente, der vil have Nick død, og som vil score tryllestaven. De bliver jaget af gangster, de bliver jaget af magipolitiet, fordi sådan et er naturligvis også i den her verden, og de bliver jaget af de her vanvittige elver, som vil have fat i deres tryllestav. Og midt i det hele, så er de altså fanget i en meget modbydelig del af byen, som man på en almindelig dag, man skal være påpasselig med at være i, men når alle er ude efter to cops, der beskytter en elverpige, så skal man virkelig, virkelig passe på, når man er i den her bydel. Og for det ikke skal være løgn, så er det nat, det regner, og de er alene. Og ja, igen, alle vil have dem slået ihjel. Nå ja, og så hader de jo stadigvæk hinanden også. Så der er ærligt talt ikke særlig mange lyspunkter for vores stakkels helte her i Bright. Bright er instrueret af David Ayer, og det er jo så ham, der kom
lidt i skudlinjen, synes jeg nok, da han påtog sig at lave Suicide Squad-filmen, som jo er næsten universelt hadet, men ja, jeg elskede den. Sådan det. Før han lavede Suicide Squad, så han stille og roligt arbejdede sig op i graderne. Han startede jo som manuskriptforfatter og skrev sådan noget som Fast and Furious, den første, eller The Fast and Furious, den første film i serien. Han skrev Training Day, som jo nok er hans claim to fame. Dark Blue, en anden politifilm om korrupte betjente. Super fed film. Og så begyndte han at instruere også, så lavede han Harsh Times, Street Kings, der var super fed. End of Watch, som jeg må tilstå, jeg ikke så. Sabotage, den her forfærdelige Arnold Schwarzenegger-film, og Fury, den her 2. verdenskrig tank-film. Og så var det, han lavede Suicide Squad, og nu er han altså landet på Netflix med den her kæmpe streaming-premiere Will Smith-film. For ja, det er naturligvis Will Smith, der spiller hovedrollen som Daryl Ward, og han er jo velkendt superstjerne, så han behøver jo nærmest ikke nogen introduktion. Det gør hans makker, Nick Jacoby, muligvis. Han bliver spillet af Joel Edgerton, og ham kender vi rent faktisk godt, men han er jo begravet under et lag af make-up her, som, fordi han spiller en ork. Han får faktisk bragt karakteren til live gennem den her make-up, men han er altså totalt ugenkendelig. Jeg kan ikke engang skimte ham ind bag. Jeg kan ikke rigtig genkende hans stemme. Og vi har set ham i adskillige ting. Vi har fat i ham her i kassen i forbindelse med sådan noget som Midnight Special og Black Mass, hvor han dukker op i, Joel Edgerton. Og så er han måske også en lille smule tvivlsomt berømt, fordi han er en af karaktererne i The Thing remaket. Han var med i Great Gatsby også, og sådan noget. Han har også selv skrevet nogle ting og sådan noget, super cool. Hvad hedder hun? Leila, som er den her elver. Magiker, whatever, der jager dem, bliver spillet af Naomi Rapace, og hende har vi også haft fat i her i kassen i forbindelse med Unlocked. Hun er i Prometheus og Sherlock Holmes og mænd, der hader kvinder som Lisbeth Salander og alt det her løg, så hun er super fed. Et spøjs casting choice er Edgar Ramirez, som man måske husker som den her behårede gut fra Domino, eller som Bodhi i Point Break remaket. Men han er altså blevet en elver, som sådan fin hud og fint hår og sådan noget. Meget, meget spøjs casting. Han spiller en del af det her, jeg tror de kalder Magic Fats, altså FBI for magi. Om jeg så må sige, han spiller en af de to politifolk, som vi følger der. Og den anden af de to politifolk bliver spillet af Happy Anderson, som er sådan en stor gut med rødt skæg og rødt hår, som dukkede op i Mindhunter-tv-serien, som spillede en af de her seriemordere, vi møder undervejs. Rigtig cool. Det er Lucy Fry, der spiller Tika, som er den her elverpige, de skal beskytte, og hende har vi også haft fat i kassen, i det at det er hende, der er vampyrpigen i Vampire Academy. Margot Cho dukker op i en lille rolle, og Jay Hernandez er en politibetjent, som jo altså også var med på Suicide Squad med David Ayer, så han hiver nogle fat i nogle af de faste folk, og det var Will Smith jo også, de arbejdede sammen før det, så det må have været en god oplevelse for dem og for mig, og men ikke for så mange andre. Så det er rollelisten i Bright. You recognize her? It's Layla. She's an Inferni Coven leader. She's bright. You ever notice how most brights are elves? And elves run the world? Coincidence? There are human brights. One in a million. But you know how you know if you're a bright? When you touch a wand with your bare hand. And don't explode. Would you do that? Would you die? Learn the truth about yourself? Hvad jeg sådan umiddelbart kan gennemskue, så startede Bright med et manuskript skrevet af Max Landis, og han har skrevet det direkte til David Ayer, åbenbart. Max Landis har vi haft fat i den her i kassen før i forbindelse med to andre film. Det var ham, der skrev American Ultra, og så skrev han også Mr. Right, den fantastiske Mr. Right. Åbenbart så er det her projekt blevet samlet sådan på papiret med Will Smith og Joe Edgerton,
på rollelisten, og David Ayer i instruktørstolen, hvor efter Netflix så har købt den her pakke og produceret filmen, hvad jeg kan forstå. Efter sigende så har den et budget på $90 millioner. 3 af dem gik direkte til Landis for manuskriptet. 45 gik til selve produktionen, hvis man skal tro de tal, der fiser rundt på nettet. Og de resterende penge går så til talenterne, altså Smith og David Ayer og alle de her løjse. Og Netflix har jo simpelthen produceret den her film med henblik på streaming debut. Filmen havde godt nok også premiere i biografen nogle uger før den streaming premierene. Den fik det her begrænsede run, som man siger, altså det her qualifying run, som gør, at den blandt andet kan blive indstillet til Oscars. Og så kan man fnise lidt af det, men den er jo altså allerede blevet shortlistet i bedste makeup og hår kategorien, fordi der er alle de her ork makeupper i filmen, som er ret cool. Men med andre ord, det her, det er, hvad der på papiret ligner en stor sommer tentpole blockbuster film, der er altså i realiteten for debut på tv. Og det er derfor, den skæbne er så interessant. Selvom Netflix er sværere at få tal ud af, så må ikke vi i den her sammenhæng får nogle tal på et tidspunkt. Det er jo sådan så, at toren er allerede blevet godkendt i skrivende stund, men det skal man ikke lægge så meget i, fordi at ofte så får den slags film jo grønt lys, før etteren overhovedet har premiere, ligesom at man fornyer en serie for anden sæson, selvom etteren ikke er gået i gang endnu, simpelthen for at vise, at man støtter projektet. Men i realiteten, hvis ikke den her film blev et hit, så kommer der naturligvis ikke nogen toer alligevel, selvom man har givet den grønt lys, så det er sådan lidt åndssvagt. Men sådan er det. Altså, jeg tror godt nok, at Bright skal blive set, fordi det er jo en perfekt tidspunkt at have premiere på. 22. december over hele verden, lige op til juledagene, hvor folk er hjemme, og så tænder de for deres tv, falder om i sofaen, og lige der, bang, midt på Netflix, er en ny Will Smith-film. Altså, det er sgu da cool, og det må ikke den nok skal blive tjekket ud af en del folk. Det fornemmeste salgspunkt, måske ud over Will Smith, for Bright her, er naturligvis den verden, der er bygget op, den verden, som filmen foregår i. Og det føles som sådan en blanding af forskellige ting. Der er sådan den velkendte rå politihistorie, som er sådan et grundlæggende fundament i Bright. Så er der den der sådan semi-futuristiske stil, som Robocop lidt kører. Og så er der kombineret med lidt Lord of the Rings, bare for en god rundens skyld. Altså, det er jo altså som sagt en verden, hvor orker og elver og mennesker lever side om side, og der er sådan ghetto-kvarterer, hvor orkerne holder til, og der er det fine shopping-kvarter, som tilhører elverne og sådan noget, og der snakkes orksprog og elversprog undervejs i filmen, simpelthen. Og det er jo også en verden med magi og andre fantastiske elementer, og det er en meget mørk og dyster verden, vi befinder os i her i Bright. Det er en verden på grænsen til at bryde sammen på grund af kriminalitet, eller bryde ud i lys lue på grund af konflikter mellem de her racer, så det er ikke et fedt sted. Og filmen starter med en credit-montage til tonerne af sangen Broken People, hvor vi sådan bliver guidet gennem den her verden, lidt som om vi var sådan med på en ride-along med en politibil. Og så ser vi ligesom ud af vinduet og ser den verden, vi befinder os i den her film, og det er ikke et sjovt sted. Bright præsenterer os for en konfliktfyldt, nedbrudt verden, der står på kanten af afgrunden, og politiet virker, som om de allerede har tabt kampen i den her verden. Lidt ligesom i virkeligheden måske. Et langt stykke hen ad vejen, så føles Bright faktisk meget traditionel. Det er et velkendt plot, den bevæger sig ud i. Altså, vi har to betjente, der ikke kan arbejde sammen, men bliver tvunget til det alligevel. Vi har en uskyldig person, der skal beskyttes. Vi har en desperat flugt igennem den her fjendtligt stemte by. Og vi har en flugt, der udspiller sig på en nat. Det er noget, vi har set før. Indrømmet, Bright har et twist på næsten alle de her elementer. Altså, de to betjente er et menneske og en ork. Alright, det er twist. Pigen, der skal beskyttes, er en elver.
Det er også et twist. Og flugten er ganske vist fra traditionelle gangbangers, men det er også fra orkbander, så det, der er også et twist der. Og selve flugten handler jo om, at de har en tryllestav, som ikke må falde i de forkerte hænder, og det er unægteligt også et twist. Så ja, alt har fået et twist, men det er et twist på meget familiære elementer. Det er ikke som sådan en katastrofe, men det gør, at Bright altså føles meget velkendt. Selvom den har en, hvad jeg vil våge at påstå, en rimelig original kombination af forskellige verdener, så føles den velkendt. Og lad os heller glemme, vi har jo set en film som Alien Nation fra 1988 med James Caan og Mandy Patinkin. Den handlede om en politimand, der har en alien marker. Så selv den her politifilm med et twist, hvor de to må arbejde sammen for at opklare en konspiration, det har vi også set. Og så er der jo også det her med, jamen, grundideen i filmen er jo det her med en betjent, der skal arbejde sammen med en fremmed gut, og det kunne lige så godt være samarbejdet mellem en sort og en hvid betjent, der bliver beskrevet, eller en latino og en hvid betjent, og sådan noget. Så igen, been there, done that. Og derfor så synes jeg, Bright virker bedst, når den skruer op for de her magielementer og de idéer, der er virkelig anderledes. Altså jagten på tryllestaven, eller de to betjente, der havner i en skudduel, hvor de er op mod magi. Det er de sjoveste momenter. Andre gange i filmen, ofte ved at våge at påstå, så kunne man altså knibe sammen med øjnene og tro, at man var kommet til at slå over på Training Day, eller en episode af The Shield, eller noget i den stil. Whatever, en eller anden politiserie, man holder af. Så det er jo, hvad det er. En anden ting, jeg sådan er lidt påfaldende ved Bright her, er, at den ironisk nok er en meget mørk film. Altså, den er darkier og nightier, som vi plejer at sige. Will Smith, han får lov til at fyre et par smarte replikker af, og der er lidt sjov snak frem og tilbage, lidt banter mellem de to betjente der. Men det er altså ikke den der sjove bad boys banter, som vi kender, og det føles ikke som en Will Smith-film, det her. Og derudover er filmen visuelt mørk, altså den foregår hovedsageligt om natten, og det regner ofte, og så som nævnt er der den her truende stemning i filmen. Alle vil have, at Nick dør, og alle de møder undervejs i den her verden på deres flugt, de her to betjente, alle de møder er svin, eller korrupte svin. Altså elverne er nogle svin, de er bander, de møder undervejs er nogle svin, internal affairs er nogle svin, hans kollegaer er nogle svin. Og hvis ikke folk tror med at slå betjentene ihjel, så tror de Will Smiths familie, og Will Smiths karakter har ingen venner, så det altså så, og oven i det, så er der sådan et gennemgående tema, som bliver sådan teaset her der med, at der er noget mørkt på vej, en eller anden mørk ondskab. Så for lige at opsummere, alt andet lort her i Bright, og der er så meget lort og mørke og dyster stemning i filmen, at det er svært at tro, at det vil ændre sig. Altså det kan godt være, at når den her film overstår, så kommer de to betjenten helt skidt igennem den her aften. Det er tvivlsomt, men det kan jo godt ske. Men selv hvis de gør det, så er der stadig så meget lort i den her verden, og der er ingen fornemmelse af, at hvis de sejrer i dag, så er der noget som helst, der vil ændre sig i den her verden. Så jeg synes lidt, man når til et punkt, hvor det ikke er tydeligt, hvad der kæmpes for, fordi kampen er nærmest tabt på forhånd. Eller det er måske skal jeg sige på en anden måde, det er måske ikke tydeligt, hvorfor de bliver ved med at kæmpe. Og det er ikke helt optimalt, synes jeg. Hvis man sidder og råber til karaktererne, at de har tabt kampen, bare løb, red jer selv, altså, så er det sgu for mørkt, så er det for håbløst, så er det for dystert. Og det er lidt et problem for Bright. Men det er ikke de eneste problemer, filmen har. Undervejs så er der også den her fornemmelse af, at sådan en gennemgående stemning af, at ufærdige og ufuldendige idéer. Tag sådan noget som, at Will Smiths kone og barn i den her film bliver møjsommeligt introduceret og omhyggeligt kørt i stilling, hvorefter de bliver sendt ud af byen, når det begynder at gå galt, og så ser vi dem igen, før filmen er overstået. Så hvorfor gør I det? Der bliver kørt det her store mørke plot i stilling, noget darkness, der vender tilbage og sådan noget. Men det får historien aldrig rigtig bid i. Det bliver ligesom, det bliver sådan lidt glemt igen. Muligvis fordi det er setup til en tour, I don't know.
Og Naomi Rapace's karakter, Layla, hun er også kriminelt underudviklet. Altså, hun får nærmest ikke lov til at sige en replik i halvanden time. Heldigvis så er Rapace fuldstændig fløjtende ligeglad, og hun leverer en virkelig cool præstation alligevel. Hun fremstår bare som en, den her karakter fremstår som en, der kunne banke Will Smith med en lille finger, selvom han havde to guns. Så det er super cool alligevel, men der er det her gennemgående med, at der mangler lidt udvikling på nogle af tingene i filmen. Men der er også lyspunkter, og apropos Will Smith, så er han en af de lyspunkter i filmen. Det er en dejlig underspillet præstation, han leverer i Bright. Han får lov til at opføre sig leading man-agtig, og han har de her seje replikker af til, og lidt gangstersnak, men han er meget tættere på den der afdæmpede stil, han kørte i Suicide Squad, end han er på Fresh Prince, eller Bad Boys, eller hvad det nu ellers er. Og det synes jeg er en virkelig god ting. Det er meget mere behageligt at se. Og makkerparet Daryl og Nick, Orken og menneskebetjenten, de er altså også ret sympatiske. Deres uvenskab er afdæmpet og troværdigt. Og naturligvis ender de med at få en vis form for sympati for hinanden. Det ligger lidt i kortene, det er nok ikke en overraskelse. Men undervejs, mens de kæmper med konflikten her, så er det ikke sådan noget opkørt, opskroet, urealistisk film noget. Det føles meget naturligt og meget behageligt. Og så er der også plads til, når forholdet begynder at udvikle sig, så er der plads til, hvad jeg næsten vil beskrive som rørende scene, hvor de ligesom snakker om deres forskelligheder som menneske og som ork, der absolut må ringe nogle klokker for folk, der har en anden hudfarve. Altså det virker som et interessant tema at hive fat i, og det er fedt, at der er plads til sådan en kort pause, hvor kuglerne og magien ikke flyver gennem luften, og filmen rent faktisk får fat i noget reelt tema, noget reelt indhold. Og en anden ting, jeg også vil sige, der er godt ved filmen her, ved Bright, er, at selvom jeg brokker mig lidt over mørket i filmen, så betyder det jo altså også, at filmen får lov til at køre en rå og kompromilløs stil. Altså det her, det er totalt R-rated stuff. Der er blodsprøjt til højre og venstre, der bliver bandet, og der er bare bryster og sådan noget. Og det er en anden god ting med nogle af de her streamingtjenester, altså der bliver ofte ikke lagt fingrene imellem. Hvis de laver en hardcore historie om et eller andet, jamen så bliver det en hardcore historie. Altså tag bare HBO's The Deuce, der jo handler om pornobranchen i USA i 70'erne. Altså halløjsa, der bliver absolut ikke lagt fingrene imellem, hvad de viser der. Fordi de har valgt at fortælle den historie, så gør de det, i stedet for at gøre det hele sådan vanilje og safe, som mange store big budget Hollywood film gør. Så er der også et godt drive i filmen. Det er endnu et plus, synes jeg. Følelsen af at være på flugt en hel aften bliver holdt godt i gang, og der er nogle imponerende højdepunkter undervejs i den her jagt. Konfrontationen mellem Will Smith og hans gruppe kollegaer er fremragende. Der er adskillige fede actionscener undervejs, og hele finalen, hvor magi og sådan noget virkelig kommer til at eksplodere i bogstavelig forstand, er mega cool. Så der er gods, og der er gode ting i Bright også. Så for lige at opsummere, Bright, den rammer næsten plet, synes jeg. Den hænger lidt for meget fat i de traditionelle idéer. Og nogle gange føles det, som om den godt lige kunne klare en halv time ekstra i ovnen. Der er de her rå steder lidt her og der, og den er lidt ufin i kanten og sådan noget. Og jeg tror altså, hvis det havde været en stor sommerfilm, det havde kostet mig 120 kroner at gå ind i biografen og se, så tror jeg, at jeg havde følt mig en lille smule snydt. Fordi af og til, så føles Bright bare som en virkelig, virkelig god og original tv-film. Altså den her måde, den sætter det her kæmpe univers op, mens jeg bruger kun en brøkdel af det. Altså det føles lidt underligt nogle gange. Men alligevel så holder jeg fast i dommen på filmen her. Den er der sgu næsten. Altså, den er lige ved at være der. Alt andet lige, så synes jeg, at Bright er en stor, flot og cool film. Og det er sgu en underholdende oplevelse. Og de må gerne lave en toer. Og det gode ved det hele er, de behøver faktisk ikke at fikse så forfærdeligt meget, for at den bliver perfekt.
Bright kan ses på Netflix, vist nok over hele verden. Jeg håber, der kommer en cool Blu-ray en dag. Helst en steelbook, som jeg kan stille ved siden af min Suicide Squad steelbook. Det vil være en god ting. Gå ind på ikassenshow.dk for at se billeder for filmen. Der kan du også abonnere på dette show og sende en besked til undertegnet. Du lytter til I Kassen med David Bjerre.